Har du noget, du vil sige til dine fans, så? Ja, lev sundt og lev stærkt. Brug gummi. Yo, homeboys, homegirls, så er det tid til Danmarks sejeste wrestler. Danmarks bedste wrestler. He's a hard guy to fight. Jeg har altid lyst til at banke træneren, ikke? Jeg skal bare have nogle strid. Hvad angår karisma og så videre, intensitet, så kan jeg godt lide sådan nogle wrestlere som Batista, lidt John Cena. Folk, der virkelig, man kan bare mærke, at når de kæmper, så er det bare 110%. Og det er det, jeg synes er så fedt. Det startede med så mange andre, med at jeg jo så det på tv. Jeg har aldrig nogensinde tænkt på, at jeg selv vil dyrke det eller noget i den stil, men jeg er sådan fascineret af det. Min klasselærer, det er Tanks far. Og han synes så, at jeg skulle prøve at komme ned i ungdomsskolen, fordi det wrestlinghold, det startede som ungdomsskolehold jo. Så jeg skulle prøve at komme ned i klubben og prøve at brænde noget energi af dernede og prøve at wrestle, og så har jeg gjort det lige siden. Det er måske også meget klogt, hvis de skal have den store mand ned. Han ser en leg drop, flot udført af Pablito med hjælp fra Christian Holm. Det er rigtigt. Hvis de kan skaffe sig af med Tank, så er det i anførselstegn kun de to tilbage. Ikke fordi jeg skal tage æren af ham alene, fordi Kaos har jo også hjulpet meget til. Og efterhånden så er det jo blevet sådan, at selvom at vi træner meget sammen nu, mig og Cool Gredem, så er det meget med, at vi hjælper hinanden nu. Jeg har været ved at tage nogle armbøjninger op af her. Så talentfuld en lærling, som nu engang Fred Talent han er, så er det bare kanon. Altså jeg er sikker på, at hvis jeg bliver champ, ikke, så bliver han champ efter mig. Sådan må det jo være. Cool Gredem, han er en god træner. Han ved, hvad han laver, og han er god til at sørge for, at folk de gør, som de skal, og der ikke kommer folk til skade og sådan noget. Han er lidt en hård træner, men det skal jo til. Så sparker han af maven. Og så skulle du bare begynde at sparke i væggen. Og så bare lige, når han har vundet, ikke, og vi har fundet det bedste, at jeg lige siger, at du tager de to, så kommer du bare lige ud, du ved, bare, så I lige står bare lige lidt, så bare lige et minut så ud igen, ikke? Bare lige husk at det der. Jeg vil gerne være i besiddelse af en titel. Og dem, der har en titel lige nu, det er jo Kaos, men altså, han er en fin fyr. Det er ikke fordi jeg specielt gerne vil smadre ham, men altså, nej. Jeg vil bare gerne smadre dem, der står i vejen for, at jeg får en titel. I had a lot of fights against Cool Gredem. I have to say he's a tough opponent, because he's heavier than he looks like. Men suplex. Den alternative måde at komme ind i ringen på. Og nu her, light heavyweight titlen står på spil. Jeg har tænkt mig bare at gå ud og så bare ødelægge alt modstand. The cool way, som vi siger. Wrestler dating. Wrestler dating.